Hej og velkommen. Lad os tale om et fundamentalt problem. Folk overalt kæmper for at finde en pålidelig indkomst. 9-5 jobs er ofte ikke nok. Handel kræver enorme færdigheder, og de fleste såkaldte passive indkomstmuligheder er enten for små eller alt for risikable. Samtidig er verden af decentralized finance eller DeFi fyldt med overkomplicerede projekter, skjulte ejerkontroller og systemer, der forsvinder, når hypen er væk. Det folk virkelig ønsker er en simpel, daglig, stabil indkomst i en betroet valuta som USDT, og de vil have det fra en platform, de kan stole på. Det er derfor, vi skabte TetherDeFi. Det er det ultimative Decentralized Finance og AI-projekt, skabt til at løse disse problemer. TetherDeFi er et smart contract-drevet USDT-afkastsystem på Binance Smart Chain, drevet af regler og automatisering, ikke følelser. Vores vision er bygget på en 25-dages indtjeningscyklus, daglige udbetalinger, en henvisningsmodel på 20 niveauer og en karrierevej for lederskab med 7 rangtrin. Lad os gennemgå kernekonceptet. Det er simpelt. 25 dage, daglige udbetalinger og total kontrol. Hvert indskud, du foretager, kører i en cyklus på 25 dage. Hver dag kl. 19 UTC frigiver smartkontrakten en del af dine møder. Dette består af 4% af din startkapital plus et dagligt ROI på mellem 1-2% afhængigt af din plan. Efter 25 dage fuldfører det specifikke indskud sin cyklus. Du kan have dine daglige belønninger eller geninvestere dem i nye indskud for at vokse endnu hurtigere. Dit daglige ROI bestemmes af 5 klare planniveauer, baseret på din samlede aktive USDT. Jo mere aktiv kapital du har, jo højere er dit daglige afkast. For eksempel, med mindre end 500 USDT tjener du 1% i dagligt ROI. Men når din aktive kapital vokser til 5.000 USDT eller mere, stiger dit daglige ROI til 2%. Din plan justeres automatisk. Hvis du tilføjer nye midler eller geninvesterer din indtjening, kan dit planniveau stige øjeblikkeligt, hvilket øger dine daglige belønninger. Hvis en gammel cyklus afsluttes og din aktive kapital falder, justeres din plan derefter. Det er altid en realtidsafspejling af dit engagement. For vores netværksbyggere har vi et stærkt henvisningssystem på 20 niveauer. Du tjener en kommission på hvert indskud og hver geninvestering fra dit team, op til 20 niveauer ned, startende med 1,5% på dit første niveau. For at låse op for flere niveauer, skal du blot have et lille antal kvalificerede direkte henvisninger. Derudover modtager du en øjeblikkelig onboarding bonus på 5 eller 10 USDT, hver gang en personligt henvist bruger foretager sit allerførste indskud, hvilket giver dig kontenter på forhånd for din indsats. For seriøse ledere har vi bygget en karriereplan med 7 rangtrin. Det er her, du bygger én gang og tjener resten af livet. Ved at øge dit teams størrelse og samlede aktive indskud, kan du stige i graderne fra Inviter til Crownstar. Som leder tjener du en procentdel af det daglige ROI, der genereres af hele dit team, op til 100 niveauer ned. Vi bruger et retfærdigt differentialsystem, hvilket betyder, at du tjener forskellen mellem din rangs procentdel og rangen på dine downline-ledere. Dette belønner dig for aktivt at udvikle nye ledere i din organisation. Hvad gør TetherDeFi virkelig anderledes? Det er vores forpligtelse til gennemsigtighed. Vi bruger en enkelt smart-kontrakt uden skjulte funktioner. Planens regler er faste. Ejerskabet vil blive frasagt, hvilket betyder, at ingen kan ændre reglerne eller tømme midlerne. Vores roadmap inkluderer global ekspansion, lederfokuserede værktøjer og dybere vækst i økosystemet. Vi må være ærlige, alt DeFi indebærer risiko. Men vi har designet vores system til langsigtet bæredygtighed og retfærdighed. Fremtidens finans er her. Den er stabil, sikker og decentraliseret. Hvis du er klar til at starte din rejse, så få din sponsors link, registrer dit brugernavn på tetherdefi.io og foretag dit første indskud for at begynde din 25-dages cyklus. Du er en del af TetherDeFi-fællesskabet. TetherDeFi. Stabilitet i bevægelse.